Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kær os med på et nyt eventyr i Kærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Velkommen til Kunstkalenderen. Det her maleri er malet i Rom, og så er det sendt til København i 1775. Fra kunstneren Nicolai Abildgaard til Kunstakademiet, som havde givet ham et flereårigt rejselegat. Det var ligesom en måde at vise, hvor dygtig han var blevet i forhold til alle de inspirationer, han havde mødt i Rom. Men det var måske også en anden ting. Måske ligger der også en skjult jobansøgning. Men til hvilket job? Abildgaard var uddannet historiemaler, det vil sige, der er indkapslet en fortælling i det her værk. Og han havde et ønske om at få lov til at fortælle kongernes historie. Det var sådan, at Christiansborg var blevet opført i 1747, og den havde en kæmpe galasal, eller riddersal, som godt kunne trænge til en kunstner som Abildgaard. Han får jobbet med at skulle udsmykke. Der er nogle kæmpe store områder her. Det er måske lidt nemmere at se på den her meget fine akvarel, som er lavet af Chardin. De her felter skulle gerne udsmykkes. Det bliver de. Abildgaard laver 10 værker. Her er oversigten over de 10 værker. 2 for enden, og så 6 på langsiden her. Og han tager udgangspunkt i 2 forskellige maleriske fortælleformer. Den direkte fortællende, og så den allegoriske. Hvis vi starter med et eksempel på den allegoriske, så viser han her fortællingen om Christian den 3., der ophjælper Danmark. Christian den 3. samler riget. Vi er i gang med en større fortælling om grevens fejde, og her har vi så Danmark, der tager imod Christian den 3.'s hjælp. Her er der tumult, og her ligger det danske flag. Og oppe i hjørnet her, bleget en lille smule, men bevidst, har vi så den allegoriske fortælling, at det her det er dyder, som en konge gerne skulle besidde, for ligesom at vise den rigtige vej for Danmark. Minerva, det er visdommens gudinde. Vi har retfærdighed, vi har troen, og vi har freden. Og værket er jo pænt stort og eksisterer stadigvæk. Og her kan man ane, at vi har lidt samme slags fodtøj. Af noget andet materiale. Den anden form for fortælling er mere direkte fortælling. Og det her, det handler så om Kronborg. Han viser jo i 10 værker den oldenborgske kongeslægts fortælling. Og Frederik den anden bygger Kronborg. Der lå jo en borg før, der hed Krogen. Og her ses han så inspicere Kronborg. Og hernede har han sin hund, Vilbrit. Og kigger man nærmere på de personer, som er omkring ham, så har vi rentemesteren, eller hvad der svarer til finansministeren, der kigger på. Det var et meget, meget dyrt projekt, så det var meget godt at have finansministeren indover. Her har vi første lensmand, Gert Rantzav. Her har vi tidens mest efterspurgte videnskabsmand herhjemme, Tycho Brahe. Og her er Niels K., som var kansler, altså en rådgiver for kongen. Kigger man på det her værk, så kan man se, at felterne runder lidt. Og det gav Abildgaard muligheden for at placere de begivenheder, som var utrolig væsentlige for landet. Blandt andet oprettelsen af Københavns brandforsikring. For tid til anden brændte København, så det var meget godt at have en forsikring. Oprettelsen af det kongelige bibliotek, altså en væsentlighed for dannelsen af folk, og Abildgaard var jo selv noget af en bogsamler, og oprettelsen af skoler. Værkerne hænger i Abildgaardsalen, og det giver jo mening, men hernede står der så det 3. Christiansborg. Og det er jo en nyere dato. Det Christiansborg, vi kender, er fra 1928, fordi der sker det, at Abildgaard 3 år efter, han er færdig med de her 10 kæmpestore malerier i 91, så brænder Christiansborg i 94. Det er virkelig en brand, der tager fat. Her kan man se, at folk har travlt med at redde ting ud. Ikke alt bliver reddet ud, og af Abildgaards værker er der kun 3, der overlever. De andre forsvinder. Og han udtaler, der brænder mit navn. Værker, han har været primært beskæftiget med i næsten 13 år, brænder over natten. Men vores værk, vores filoktet, befandt sig på Charlottenborg og blev ikke en del af det her. Men det var jo det første Christiansborg. Det andet Christiansborg brænder også. Det sker så i
1884, og på det tidspunkt har Nationalgalleriet til huse på Christiansborg. Og vores værk befinder sig der. Det bliver heldigvis reddet ud, og det er noget af en ildebrand. Og her kan man se de sørgelige rester af det andet Christiansborg. Led vores værk overlast ved den her brand? Ja, man kan se sådan nogle stødmærker meget tydeligt på hans balle, hvis man går meget tæt på. Man skulle have reddet det ud. Og så kan vi se her i tilstandsrapporten fra museet, var efter branden 1884 uden ramme. Så når vi ser værket i dag, så er det ikke med den originale ramme, men maleriet eksisterer stadigvæk. Og det er jo rart, at der altid er noget og aldrig ingenting.